Overvej denne situation. Du står med en forretningsgang, der skal IT-understøttes. Hvad gør du? De fleste virksomheder har et ERP-system, og mange vil derfor instinktivt spørge deres ERP-leverandør, om forretningsgangen kan bygges ind i ERP-løsningen. Andre vurderer, at deres forretningsgang er så speciel, at de er nødt til at bygge en separat løsning fra bunden. Måske ønsker de en webløsning og begynder at kode i .net. At kode en IT-løsning fra bunden, glem det. Det er langsommeligt, dyrt og risikabelt. Og ERP-løsningen er kun relevant, hvis forretningsgangen kun handler om registrering. Den moderne mulighed, der bringer dig hurtigere og billigere i mål, er XRM. Forkortelsen står for Anything Relationship Management. Der er faktisk tale om genbrug af Microsofts CRM-løsning. Man udnytter, at CRM-løsningen er bygget til nem videreudvikling og integration. Og når man anvender platformen fra CRM til at bygge løsninger, der ikke handler om salg, marketing og service, så kalder man det XRM. Hvornår skal man bygge videre på ERP? Og hvornår skal man vælge XRM? ERP er god til transaktioner. Hvis dit behov handler om registrering af data og bogføring, så er ERP det rigtige valg. Hvis dit behov handler om relationer, processer og kommunikation, så er XRM det rigtige valg. ERP er ikke god til relationer. Der er for meget, der skal bygges op. Omvendt er XRM heller ikke god til transaktioner, så valget er nemt, når du kigger nærmere på typen af forretningsgang, som skal IT-understøttes. Hvorfor er det relevant at bygge videre på en CRM-applikation? Måske handler dit behov slet ikke om salg, marketing eller service, men det er også underordnet. Forretningslogikken er den mindste del af softwareudviklingen. Den tunge del af al teknologien. Og pointen i at anvende CRM som udviklingsplatform er, at al teknologien er på plads fra begyndelsen. XRM udnytter platformen fra CRM-løsningen. Lad os se på, hvad det giver os. Vi har en database som grundlag, en SQL-server. Vi har en Data Access Platform. Det betyder, at kommunikationen mellem applikationen og databasen er etableret. Vi har en værktøjskasse med elementer, som vi kan bygge applikationen med. Der er en færdig relationsmodel, som vi kan bygge videre på. Og det betyder, at vi blot skal vælge, hvilke typer af enheder vi ønsker i løsningen, så får vi alt andet for jer. Vi har et sikkerhedssystem, hvor vi kan styre brugergruppers rettigheder. Vi har en workflow-motor, hvor vi kan bygge forretningsgange og opsætte regler for, hvordan bestemte hændelser udløser handlinger eller adviseringer. Vi har integration til Office-produkterne, så vi kan bruge applikationen direkte fra Outlook, eksportere til Excel med mere. Vi kan nemt integrere til andre løsninger via standarden Web Services. Vi kan afvikle hele løsningen via internettet, uden ekstra opsætning eller kodning. Vi har rapportering integreret i hele løsningen. Det er indbygget i SQL-server-databasen og hedder Reporting Services. Det kan også danne lister og grafer, der kan bygges ind i SharePoint-portalen. Og brugergrænsefladen skabes automatisk. Det hele er i Outlook-udseende, så brugerne kan genkende brugergrænsefladen og nemt kommer i gang. Så langt er vi kommet, uden at det overhovedet handler om CRM. Hvis vi skal bruge løsningen til salg, marketing og service, så anvender vi den forretningslogik, som følger med CRM-løsningen. Hvis vi skal bruge løsningen til noget andet, så bygger vi videre på relationsmodellen. Vi kan for eksempel sige, at vi gerne vil have maskiner, værktøj, værksteder, medarbejdere, kunder, serviceaftaler og serviceaktiviteter, og så er vi i fuld gang med ressourcestyring på et værksted. Det er bare et eksempel. Hvad betyder den omtalte relationsmodel? Den betyder, at strukturen i løsningen på forhånd er defineret. Hvis vi for eksempel opretter to nye enheder, patienter og journaler, så sørger relationsmodellen for, at disse to enheder hænger sammen. Uden en masse kodning, kan vi også registrere kommunikation på både patienterne og journalerne. Og vi kan lade dem indgå i forretningsgange, også kaldet workflows. Alle grundfunktionerne er på plads, uden det store arbejde. Og vi kan derfor fokusere på at oprette de enheder, vi skal bruge, og opsætte sammenhæng og forretningsgange. Ofte kan nye løsninger bygges i XRM kun via opsætning, helt uden programmering. Det sparer rigtig meget tid og penge. Hvad bruger man XRM til? XRM anvendes til mange forskellige formål, f.eks. rekruttering, leverandørstyring, patientjournal på lægekontorer, styring af tildelingsproces for legater, styring af overholdelse af miljøkrav, styring af testproces for epidemiudbrud og meget mere. Mulighederne er mangfoldige. Overvej, om dit behov handler om relationer, processer og kommunikation. For så er XRM det rette valg.